kendt for at lave store, flotte, fantastiske kjoler, og i dag bliver ingen undtagelse, når han skal vise sin kollektion her på Modeugen i København. Vi er på NIM, og der går allerede store rygter om en kjole, som Jesper Høring har skabt, der kommer til at blive vist på showet i dag, som har kostet over 1 million kroner at lave. Vi skal backstage med make-up-artist Anne Stavnsager, og så har vi også fået lov at få en snak med manden bag det hele, Jesper Høring. Der er der lagt vægt på drama på øjnene. Den klassiske smoky eyes, men lige extended lidt, gjort lidt større og sådan tonet lidt mere ud på et større område. Men et look, som alle kvinder rigtig gerne vil have. Lige nu er der 3 forskellige nuancer indtil videre, men hvis man starter med at lægge sådan en mellemfarve, kan man sige, på hele øjenlåget, tager man en lidt dybere farve og ligesom ligger i globelinjen, som det hedder, den her naturlige fold, man har her, for at give en dybde. Og så kan man til sidst highlighte i øjenkrogen og under brynet og sådan noget, for at give sådan en helt tredimensionel effekt med lys og mellem- og mørke skygger, som giver en ekstra flot dramatisk effekt. Lidt svært er det, men øvelsen er bedst. Jeg håber, de får en lidt unik oplevelse og en oplevelse af noget gammeldags couture Dior show. Det er et salonshow, vi viser en dag. Det er ikke runway ned igennem. Det er med podier og kraftige poseringer og sådan forskelligt. Så håber jeg at give dem en unik oplevelse på grund af tøjet. Vi laver jo ikke fashion som sådan. Det er couture, når vi gør det bedst. Og så har vi twistet en lille smule over, så vi får lidt moderne tøj, så det ikke bare er old school det hele. Det vi koncentrerer os også, det er jo rent skrædderi. Vi laver hver enkelt kjole til hver enkelt kunde. Vi er meget lidt færdighængende i butikken, så det er alt det, ligesom sidder for kunden efter kunden til vores ønsker. Den grundlæggende tanke er jo bare, at vi gør meget ud af at drapere på. Altså vi vil gerne gøre kroppene smukke. Vi er tilbage til de gamle dyder med masser af taljer, masser af barm og masser af hofte. Det kan godt være svært at få frem vores modeller i dag, som er meget høje, meget tynde og meget slanke. Men det er noget med at få trukket dem godt ind. Så lader vi stofferne arbejde rigtig meget. Så der er ikke så meget pynt. Det er mere draperinger, skønne materialer, der bare falder. Det er uld og silker og blonder og det store orgie af kæmpe skud og lækre kjoler, som man drømmer om at sige alle sine prinsessedrømme overhovedet ever. Dem opfylder han for mig i dag. Det er jeg helt 100% sikker på. Jeg glæder mig først og fremmest til at se, om han har fundet på noget nyt, eller om det er så klassisk, som det plejer. Og i virkeligheden så håber jeg på det sidste. Jeg håber, at han holder sig til, at det bare er der, jeg får udlevet min sådan, klassiske prinsessedrøm af en kjole. Altså, at det ikke lige pludselig er blevet ungt og funky med en kilehæl eller noget, men at det holder sig til det tidløse, hvor man bare tænker, ja, nu en lækker flødeskumskage. Jeg har en Jesper Høring kjole på, for vi er jo til Jesper Høring show. Glæder mig rigtig meget. Jeg kan godt lide hele konceptet, at det er sådan en visning lidt i gammel Dior-stil med, at man sidder, det er ikke cucumber sandwiches, man får cupcakes dog og drikker te og kaffe, og så bliver der ligesom vist de her forskellige kreationer, det kan jeg rigtig godt lide. Enhver pige kan jo godt lide at have en rigtig, rigtig smuk kjole på, og så er der noget helt specielt faktisk ved at have kjoler på, som er fedtet til en, og som er lavet til en. Det giver en sådan en helt speciel ejerfornemmelse af det stof, man putter sin krop i. Både Mia og jeg føler os lidt hensat til fordomstid her i de smukke omgivelser i Kejserstuen, hvor vi har oplevet en, tror jeg godt, jeg kan sige, en vaskeægte gammeldags salonpræsentation. Vi har set den ene smukke kreation efter den anden, stille og roligt gå hen over gulvet,
eksklusive materialer. Man kunne se, der virkelig var brugt tid på forarbejdning af kollektionen. Masser af smukke draperinger og blonder og altså, det var bare helt gennemført. Og de var enormt smukt ledsaget også af meget diskrete smykker. Og jeg ved, at det er Pandora, der har stået for smykkerne. Man holder smykkerne meget diskret, hvor der så samtidig også var givet et stort fokus på både rød og makeup, som også var meget, meget smukt opsat. Helt forseret og meget elegant. Ja, præcis. Meget ladylike og meget voksen og meget nu. Make-up var jo også i virkeligheden en make-up, som vi alle sammen rigtig, rigtig gerne ville på, tror jeg, til sådan en stor festaften. Og hele looket var bare sådan en ren pigestrøm. Ja.